Dette er træning af ankelmobilitet, og det du skal gøre er at sætte dig på kanten af en stol med rank ryg, hænderne imellem knæene, og så skal du skiftevis rulle så meget ind på fødderne du kan og ud på fødderne du kan. Og det her, det er ikke noget jeg er helt fantastisk til, så jeg er ikke den bedste til at vise det. Det er noget jeg træner en del på, og det skal hjælpe til, det er den her, at få aktiveret indersiden, sådan så vi bedre kan rotere ind imod højrebenet i tilbagesvinget, og i gennemsvinget kan det hjælpe til også at stabilisere venstrebenet.